Og ja, værsgo at starte. Så skal du vente dig en lille smule herover. Sådan. Yes. En meget elegant pony ser vi her igen. Den går godt frem, har en god motor, som vi siger, bag en hestekraft. Men vi er klar. Og så er det indridning igen. Her ser vi jo meget på, om den går lige, og om den går en god travkvalitet. Og den giver 7. Kommer godt rundt. Hun kommer godt ud i hjørnet også. Og så skal hun lave en volte, og for heste er det 15 meter i diameter, og for pony er det 12. Og her ser vi igen, om den sporer rundt i volten, om den træder op bag og på forhovens spor, og går frem på et spor, ikke 2 spor, det gør den ikke. Den giver 8. En god volte, det er en god energi, den pony har. Og så skal den laves langlinje 4 buer. Og på bane B er det kun 2 buer. Nu må jeg ikke gøre dig mere forvirret, for på bane A, der skal være 4 buer. Men den er utrolig elegant, den pony der. Og den giver jeg også 8. Den er meget engageret bag i, og den har en... Her går den så lidt på 2 spor. Det skal rytteren prøve at korrigere og få den ind. Bagparten ud igen. Den svinger lidt med bagparten indad, kan I se. Du er især over på langsiden. I volten bliver den så lidt mere trippende end den over den anden volte, så der giver jeg 6 og slår 2 spor på langsiden før og efter volte. Og lidt spændthed i volten. Så skal vi over og lave middelskridt. Efter den her arbejdstrav. Ja. Og der står letridning, arbejdstrav med letridning. Du har vist ikke så meget for at ride letridning i dag, hva'? Nej. Så det må vi hellere kommentere på. Det kunne vi da godt ønske os. Så der giver jeg 6. Men middelskridten, den ser vi jo allerede her. Overgangen til skridt var også meget god. Men middelskridten, den er jo helt utrolig. Den kan slet ikke være med bagparten. Den går ud og bliver faktisk lidt vid bagi, men det er jo fordi, den er bange for at træde op. Det er kun en rigtig, rigtig god skridtkvalitet, vi har. Der giver 8. Og flot takt. God energi. Ja. Så skal vi lave noget arbejdstøj igen. Så skal vi lave et anspring til højre. Der fik den lavet et forkert anspring, men rytteren retter det. Flux. Vi giver 5. Fejl i anspring. Og en volte. Og volten, den skulle have været over ved B. Det var lidt tidlig volte. Den giver vi 6. Men den kom vejen, og den blev til bidet. Og så skal den lave overgang til arbejdskrav. Det kunne vi alle sammen se. Der slog den fra. Så der giver jeg 4. Det er sådan en god kritik at få. Du får alt mellem 0 og 10. Og vi giver 6 her for den der arbejdskrav. Og arbejdstraven til venstre, der skal vi lige have med. Ja, der får den 7. 7. Ja, yes. Skulle han springe med os. Så skal hun lave volte igen. Hun kommer for tegnet volten godt. Pas på, den ikke bliver oval, men jeg giver 7 alligevel. En flot volte. Og overgang til arbejdstrav. Der giver jeg 7. Den var... Du skal ride lidt mere frem i overgangene. Og 7 for arbejdstraven. Så skal hun over der halvvolte igen, og så skal hun over i noget skridt til sidst. Det er en utrolig køn pony. Der er lidt takfejl i den her. Det er noget takfejl. Og overgang til skridt. Ja. Må jeg spørge en gang, hvor gammel er den pony? Den er 6 år. Den er 6 år. Den vil jeg gerne snart se på noget C-stævn der. Kan du det? Jeg tænker kun 11 biler. Nå, jeg tænker kun 11.